Hej YouTube. Vi skal lave endnu en Chubby Bunny Challenge med æblemos, hvilket lyder virkelig klamt, og det var faktisk derfor, vi ville prøve det. Men vi har æblemos her. Ser ikke sådan umiddelbart særlig lækkert ud, men det smager faktisk mega godt. Ja. Og du skabte dig, fordi du ikke måtte åbne, så du får du lov, og kameramand, ej. Okay, starter du, eller? Nej, det må du gerne. Okay. Vi skal bare sådan her i gang. Jeg tager ikke så meget. Chubby Bunny. Er det svært? Nej, det smager fucking godt. Chubby Bunny. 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 Klamt. Chubby Bunny. Ej. Chubby Bunny. Prøv at tage mega meget, ikke? Og så lige pludselig, så der kommer der bare sådan en boble ind i din mund, når du snakker. Gå op. På sådan en boble. Du skal ikke meme det, du skal sige det. Lamt. Du må gerne selv holde den nu. Det kan jeg ikke, jeg skal bruge noget papir. Tag det papir der, Simone. Så ligger min hånd. Spiller jeg på mig selv? Varmt. Ej, hvor klamt. Hvor selv skålen. Ej, lad være. Sådan går det, når man har æblemus i munden. Det smager pisse godt, men det er bare Fucking klamt, mand. Vil jeg noget? Nej, lad dog være. Klamt. Siger du? Det er jo min måde, det sprøjte ud af, og det sidder sådan på min læge, og jeg spiller noget på mig selv nu. Må jeg gerne få dit papir? Ja. Ej, I skal Se, prøve. jeg bobler på mit tøj. I må godt prøve det derhjemme. Det er bare lidt svært, fordi det føles som om, man har sådan en boble nede i halsen. Ja, og det var der, hvor jeg sprøjtede det ud. Egentlig ret klamt. Men æblemus smager faktisk mega godt. Generelt. Ja, generelt, hvor bruger du ikke din store ske? Se, kan Marie kunne se jer selv. Ej. Hvis jeg siger, den kan ikke komme ned i. Det var så vores Chubby Bunny video Med æblemos. nemlig. Farvel!